sundtold til hårdarbejdende værftarbejdere, fra hamlet til industri og handel, og fra brosten til social boligbyggeri og integration. Helsingør er historie, charme og kultur. En by, der i dag byder på oplevelser, turisme og nærhed, og som har gjort byen kendt i hele verden. Men hvad er det, der gør Helsingør så speciel? Og hvorfor har byen fået den identitet, den har i dag? For lad os se lige netop det Helsingør, vi kalder for hjem, når vi finder svaret på spørgsmålet, hvorfor elsker jeg Helsingør? Hej, mit navn er Niklas. Jeg er 24 år gammel, og jeg flyttede til Helsingør fra Hillerød for 6 år siden. Jeg er kommet i byen, siden jeg var helt lille, og der er specielt tre steder, som jeg er særligt glad for. Værftets madmarked er et sted, jeg kommer i hvert fald en gang om måneden. Jeg elsker den gode mad, hyggelige stemning og den spændende indretning. Her emmer er hygge, samhørighed og glæde. Og jeg er fascineret af den sydlandske stil, som jeg synes madmarkedet har. Jeg elsker fish and chips, men en gang imellem går jeg også på en kulinarisk oplevelse i alt det, som madmarkedet har at tilbyde. Ikke langt fra værftets madmarked ligger kulturværftet, som jeg besøger flere gange om måneden. Jeg holder meget af udsigten til Øresund, når jeg sidder i caféen med en kop kaffe. Her kan jeg rigtig få renset tankerne. Jeg elsker også, at man har samlet alt, lige fra bøger til foredrag og store koncerter. Kulturværftet har for alvor givet Helsingør noget mere format, synes jeg. Det sidste sted, jeg elsker, er Axel Torv, beliggende i hjertet af byen. Det er for mig noget helt særligt at være midt i det hele, og være lige der, hvor det sker. Jeg elsker bylivet og det at være omringet af butikker, caféer og restauranter. Så er jeg så heldig, at jeg i dag kan kalde Axel Torv for mit hjem. Så det er ikke så mærkeligt, at jeg elsker Helsingør.